I skulle vel ikke kende en, som hedder Liv? Lav? Mørkhåret? Jo, vi kender hende. Men i så fald, så sørg for, at hun får det her. What the fuck? Skal vi bare gøre dem til mig nu, eller hvad? Ja. Ja? Det var rigtig godt. Nej. Så det her brev, er vi enige om, at det er topmærkeligt? Ja, og hvem sender så lige brev i 2017? Men altså, noget tyder i hvert fald på, at det må være vigtigt. Hvad kan være så vigtigt at fortælle nogen? Måske... Jeg fik dit brev. Hvad var det, du ville sige? Det her, det går altså bare ikke mere, Liv. Jeg skal flytte. Jamen, vi har snakket om det her. Vi aftalte at få det til at fungere. Jamen, jeg ved det sgu bare ikke mere, Liv. Altså, her for tiden, så er det sgu bare ikke... Så er det sgu bare ikke fuldt rigtigt. Så det her, det slutter. Jeg vil ønske det ikke. Tell me your secrets, ask me your questions. Oh, let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. Så du ikke har set for mange sæbeoperater? Og hvad sæbeopera så lige? Google er din ven. Men prøv nu her, hvad der virkelig står i brevet. Godt. Jeg kan så se, at du fik en brev. Ja, og pengene i det. Okay, ikke så hårdt. Hvad er problemet, boss? Jeg bliver skyldig. Jeg tror, de er forkert over tæerne. Hvem har du stukket? Du lover mig at play det safe for nu af. Altså, helt bogstaveligt talt. På vej herhen, så trådte jeg nogle rocker over tæerne. Mener du det der? Ja, altså, de kan være hvert et øjeblik. Jeg selv har forestået den her handel. Så se. Jeg tror faktisk, at det er meget værre end det. Kan det blive værre? Shh. Hør nu. Liv, hvad laver du her? Du sagde, vi skulle mødes her. Hvornår? I det her brev. Du lagde det foran min dør. Hvad fanden snakker du om? Jeg skulle da hverken sendt dig eller givet dig noget som helst i det brev. Altså, prøv at høre, du bliver nødt til at komme ud herfra med det samme, inden at... Du har altså et plothul i din historie. Ham der fyren sendte jo et brev til Liv. Hvis Liv nu for en gang skyld kunne komme til tiden, kunne vi få afgjort det her? Ja.
åbne det her. Rolig, lad mig lige komme ind. Liv, hvad står der? Vil I have, jeg skal læse det op, eller hvad? Ja, sgu da. Hej Liv, mistet min mobil, så du får det lige på skrift. Hvad siger du til at komme over på fredag? KH Jesper. Er I tilfreds nu? Nå ja. Altså, skal vi bestille pizza? Ja, sure. Okay.